Hej allesammen, og oh, rigtig det velkommen til endnu en video herinde for Blocks SMP. Wow, hvad skete der lige med den der creeper? Der var en creeper deroppe. Oh, Illuminati confirmed. Ej, vi, øh, vi sidder henne på BLOX øh, Blocks SMP, og øh, der er kommet to nye medlemmer ind. Det er Flams MC, og det er Gravisen MC. Og øh, ja, de, de startede her i går, øh, i går der var det bare torsdag, øh, så ved I det, men øh, jeg har et lille projekt til i dag, og I kan se jeg har nogle ting nede i mit inventory, øh, og det er simpelthen fordi at vi skal bygge det her villager område jeg har også sat det her skilt op vandtårn rundt om Iron Det er et andet projekt, som jeg tænkte på. fordi jeg synes, den her Iron den er lidt grim. Så jeg overvejede lidt at bygge et stort rundt vandtårn, der går hele vejen op. eller ikke hele vejen. Men sådan, det går op rimelig højt. der kan man se min beacon. Uh, det kan man... Men det er en bog, der er med beacons. Men det i hvert fald lidt vandtårn rundt nu, den der. Det var det var måske en idé. Øhm, men villagerområdet, område, så øh, der vil jeg gerne lige forklare, hvad jeg havde tænkt mig. Øh, hvorfor hvor fanden ligger der æg over det hele? Øh, det hernede, der har, jeg fået, der har jeg fået ordnet det lidt, som I kan se. Øh, jeg har gjort det lidt mere flat her. Øh, og ja, jeg tror godt, jeg vil lave en, øh, en... en, villager, hvad kan man sige Villager afdeling Er min lyd ikke lidt høj Nej det er den ikke Hmm, så er det fordi jeg har skruet lidt op. Okay, men i hvert fald en øh, en lille der afdeling hernede, øh, så jeg skal have bygget en sti ud af gravel, cobblestone og normal stone, øh, som går ned langs her tænker jeg, og så går den ellers bare. Jeg overvejer faktisk lidt nu, hvor jeg kigger på det, Og lave en øh, en tunnel her oppe fra, hvor man så Nej fordi der står en villager breeder hm. Måske herfra Så går der en tunnel ind i det her bjerg her Og så går den ud på den anden side Og så kommer man ud Hernede måske Gennem en tunnel eller sådan noget øhm, Og så går stien her Og så ned langs midten Og så er der øh, Så er der shops på begge sider Af alt det her Og så er der måske et springvand her til sidst Tænker Jeg, jeg skal nok have lavet den lidt længere ud Hey. Der er et skelet. Men i hvert fald det, det tror jeg jeg begynder på Og så øh, jeg får lavet den der sti Jeg får lavet tunnelen Og, øh, og så vender jeg tilbage Så øh, vi ses lige om lidt Okay allesammen Vi er, øh, vi er nu over i spawn Fordi der er sket en hel masse ting herover. Øh, der er gået et par dage siden sidste klip, Og øh, Ja det må jeg meget undskylde Men det tog lidt tid at lave det Og øh, jeg var heller ikke rigtig kommet ordentligt i gang med det projekt som vi har over i basen Med at lave det der øh, Villager sted. Øhm, men det skal vi også at vise. Fordi der har jeg nemlig også fået lavet lidt. Men jeg tænkte lige at jeg ville vise sporen først. Fordi der er kommet sindssygt mange nye shops. Øhm, jeg kan godt lige vise en for en. Sådan lige gå hurtigt over den. Øh, det her det er en væg. Med, med banners. Hvor at Cookie han har sat sit banner op her. Øhm, og så skal vi så alle sammen have lavet vores eget banner. Og sat det op. Øh, og jeg har heldigvis mit eget banner. Men jeg har ikke øh, sat det op endnu. Han har også lagt gratis uld til banner. Der er fire uld, så, well, der er i hvert fald nok til at lave 10 nye banner. Not. <laughs> well, uh, der er også, uh, også kommet den her shop, der hedder Emma og Cookies Grønhandler, og uh, vi kan lige prøve til at tage ind. Der er uh, carrots, weed, cactus, sugarcane, betaling, uh, cocoa beans, wart, vines, seeds og potatoes så øh, det er en grøn handler, der er også kommet MS Nether Shop øh, som vi lige kan tage kig ind i der er glowstone blocks der er nether netherrack der er quartz, der er nether bricks og betaling så øh, ja, jeg kan rigtig godt lide de her designs på dem de er nice, der mangler lige de et tag kan jeg se eller hvad, er det noget der mangler eller er det bare sådan det skal se ud det ved jeg ikke I don't know det ser sådan lidt dumt ud hernede fra No hate <laughs> øhm, men ja så har vi så min egen Vi skal lige se er der egentlig kommer noget Wow Shit Shit sådan 20 dia hold da kæft Wow <laughs> Nå det havde jeg sgu ikke lige regnet med Tusind tak for dem der købte det Øhm, Emma's Shop, den har vi gået over Shomi har en træshop herover. Øh, 32 stykkes træ, 2 iron der er noget træ der, og betaling. Øhm, så ja, den er også meget fin. Øhm, der er kommet, der er kommet Mikkel ind, og der er kommet, en, der er kommet ind. Øhm, Holgers, Holgers, øh, Potions shop hedder det. Den er, den er out of stack, den har været sådan rimelig meget, eller rimelig lang tid hedder det. En stack, en dia, og det der, det må så være sne, men der er ikke sådan mere. Øhm, uh, Cookie har en brødshop, og Jang's uh, Secret santa hallo, så det er blevet taget ned, hvis der var nogen, der havde set det. Jeg ved ikke helt, om jeg viste det i et klip, det kan jeg ikke huske. Det kan jeg faktisk ikke huske. Uh, men der var i hvert fald noget af Secret Santa, som, uh, som han havde lavet. Og uh, eftersom han ikke er på serveren mere, så ja, uh, yeah, så, så er den sgu blevet taget ned. Uh, jeg tror, vi har været over alting. Cookies uh, juleshop, noget. Den har også været ved at blive sat ned, fordi han har i hvert fald fjernet skiltene. Der er en ny shop på vej op her. Øh, Mågård, tror jeg det var. Jeg tror det er Mågård, der har lavet. Øh, ja, Ninja Bob, er af Mågård. Øh, han har lavet en træfarm herover, som, øh, som alle kan bruge frit. Så det er jo nice. Øh, og det tror jeg var det hele, som er sket i sporen. Så øh, jeg smutter lige tilbage til basen, og så viser vi, hvad der er sket derhjemme. Okay, vi er nu over i basen, og ja, øh, yeah, vi har øh, den her. Den har jeg fået bygget, og det er simpelthen Istergade. Det er fordi, at øh, Mågo og Nico og mig, vi havde en, øh, en lille joke med øh, med Istergade, øh, så den er ret intern, med. Øh, den øh, den kan jeg forklare på et andet tidspunkt, hvis der er stemning for det. Øh, men i hvert fald, vi prøver at gå ned her. Jeg har sat Glowstone ind bag øh, Red Stain Clay, tror jeg. Nej! Wow uh, Glas, glass tror jeg det hedder Ja, yeah. nej Hardened glass, det kan jeg ikke huske Stained eller hardened, ah, nej jeg tror ikke det er hardened Det er kun med clay, men der er også noget der hedder stained clay er der ikke? Jeg har ingen idé, det er i hvert fald uh, Rød glas, så uh, Yes, så har vi uh, to boder Her indtil videre, og oh, de er ikke færdige Eller den her den er ikke færdig, den her den er færdig Der skal bare lige en villager ind Øh, og den her, den skal så være en lang sti, så går hele vejen ned igennem. Der skal både være de her åbne boder, og så skal der også være huse, tænker jeg. Så øh, det bliver nice det her, tænker jeg. Øh, og jeg har lavet de her smarte åbninger, som jeg egentlig meget godt kan lide. Og Nico og Mågård går helt græssat ned i chatten. Hvad det, de skriver? Øh... Nej, nej, men at det kommer op, jeg skal se det, by the way, min computer ikke går fedt nok. Yes, um, men jeg tror at vi får lavet nogle flere huse Eller, jeg får lavet nogle flere huse Mens uh, Inden for det næste klip Så uh, det, uh, det får jeg lige gjort Jeg får bygget lidt videre på det her projekt Og oh, så vender jeg tilbage Okay Jeg har nu, uh, der, der er gået nogle dage herinde Og, uh, wow Der kom lidt for out of nowhere <laughs> well, um, Der er gået nogle dage Og ja, uh, yeah, jeg har fået færdiggjort Min uh, min istergade dernede, men jeg har ikke rigtig fået puttet nogle villagers dernede endnu. Øh, selvom der står rigtig mange øh, deroppe bagved. Øh, så øh, jeg skal til at vise det her, og så putter vi villagers i bagefter. Øh, og så, øh, så skal jeg også lige fortælle noget, inden vi afslutter den her episode. Øh, men det gør vi i næste klip. Øh, men som I kan se, så har vi istergade her, og der er simpelthen kommet et fint hus op her, hvor der skal være tre villetjæs i. Øh, sådan der og øh, ja så har vi ellers sådan nogle fine boder i forskellige farver og sådan noget Så der skal være en villager inde i hver bod Og jeg ved ikke helt om en zombie den kan nakke en villager herinde øh, det er jeg lidt usikker på Faktisk Det ved jeg ikke øh, Men i hvert fald så skal her herinde Og de skal også herinde Så øh, det, bliver, øh, det bliver spændende at få gjort det når vi får gjort det Vent hvad det kan man ikke sige. <laughs> det bliver i hvert fald spændende, når vi får, øh, når vi får færdiggjort øh, det her og får puttet villagers ind. Øh, og vi har jo sådan set Villages herovre. Der har vi, skal vi lige tælle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vi har 10 villagers. og hvor mange huse har vi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14, 5, 16. Okay, så vi mangler 6 villagers, og det ved jeg ikke helt, hvad skal være. Det kunne godt være, at vi bare. Okay, det var mærkeligt. Uh, det kunne godt være, at vi bare skulle tage nogle random nogen. Det ved jeg ikke. Øh. Uh, farmer. Det ved jeg ikke. Det kunne godt være, at vi skulle det. Uh, men det bliver i hvert fald et st lidt større arbejde, at jeg skulle til at flytte alle dem her. Uh, så jeg tror faktisk bare, at jeg gør det sådan i næste klip. Men der er simpelthen noget, jeg bliver nødt til at fortælle jer alle sammen. Og det er, at den her serie med blogs, Den stopper. Og øh, det er simpelthen fordi, at øh, jeg ikke længere er på blogs fra på fredag af. Øhm, og det er simpelthen fordi, at jeg rykker over på den server, der hedder Kassioper. Og øh, det er noget, jeg længe har gået og overvejet, øh, fordi at, eller jeg har ikke gået og overvejet det, men jeg har gået og tænkt over, øh, om jeg vil vælge Kashupaya frem for BLOX, fordi at BLOX, der har vi af, med samlet et godt community med alle de venskaber, som der er, øh, og jeg er virkelig ked af, at jeg skulle sige farvel til alle dem på BLOX, det, øh, det er virkelig sørgeligt. Øhm, men på den anden side, så er jeg selvfølgelig også super glad for, at John Altså, Altså, jeg er sindssygt glad over det. Øhm, men det er desværre lidt ærgerligt at skulle sige farvel til Bloks. Øhm, men jeg ved ikke om øh, jer, der ser med, om I er så vilde med ideen. Jeg håber, I er vilde med ideen, fordi det er sådan, det kommer til at være. Øh, og vi kommer til at optage en masse inden for Casiopegas. Øhm, vi skal nemlig deltage i sæson 5. Så, øh, så det bliver rigtig spændende. Vi starter nemlig på eller nyt reset. Øhm, så, øh, så hele Cachupaya, det bliver resettet, når, når jeg kommer ind øhm, på serveren. Da, I må lige undskylde min hund. Øhm, men ja, det er simpelthen det. Det er, det er lidt af en stor nyhed faktisk. Øh, og jeg synes, at I alle sammen I skulle vide det. Inden jeg, inden jeg sådan, ja hvad kan man sige, jeg synes I skulle vide det i den sidste episode af Bloks, øhm, så det her det er simpelthen den sidste episode, der kommer ikke mere ind for Bloks, jeg håber at I har nydt de videoer der har været indenfra, øh, jeg har i hvert fald nydt at spille herinde, øhm, men jeg ja, der var faktisk noget jeg tænkte på som det sidste jeg vil lave inden jeg, øh, Inden jeg afsluttede episoden Og det var bare simpelthen at gå rundt til alles huse Og, øh, og lige kigge dem igennem Og lige se Altså lige vise dem alle sammen til øh, Til jer der ser med Sådan så I har en idé om hvem der egentlig er på serveren Og hvordan de bygger Og hvordan de bor og sådan noget øh, Skal vi egentlig lige tjekke den her Det havde jeg egentlig lige gået og tænkt lidt på Hold da kæft der er egentlig kommet rimelig meget Ja der er der også nogle ressourcer til øh, Til folket på serveren øh, Når jeg er gone. Der er, masser, der er i hvert fald masser I af mean. <laughs> øh, Men ja, jeg skal i hvert fald ikke snakke mere om det her. Jeg vil... Jeg vil ja, jeg vil løbe over til alles folks baser og, øh, og lige sige farvel en sidste gang. Så øh, ja, vi ses over ved den første base. Okay, vi er nu ved den første portal. Eller den første base. Og det er Grav, Flams og Mikkel. Øh, og det er som sagt tre nye medlemmer. Eller de er i hvert fald forsvildst nye. Øh, og de har faktisk bygget rigtig, rigtig meget. Øhm, men de er så altså også tre personer, så det er klart. Øh, jeg synes faktisk, det er ret pænt det over. Det må jeg om. Det er rigtig pænt. Og så har det en mine her. Ja, det er i hvert fald... Jeg kan virkelig godt lide den her byggestil. Øh, men vi skal som sagt sige farvel til dem også. Så øh, farvel til Grav, Flams og Mikkel. Farvel til jer. Den næste person, det er Mågaard, som vi skal sige farvel til, og ja, øh, yeah. han har faktisk virkelig været aktiv her på det sidste, vil jeg sige, det har han, og han har sindssygt mange ting faktisk, oh. nå ja, det er fordi, at han har bygget en, uh, det kan vi lige vise om lidt, uh, men vi skal som sagt sige farvel til hans sted også, og ja, uh, yeah. det er det er lidt en skam, fordi vi havde en lidt, lidt intern joke, Øh mig og ham med at øh, jeg var hans bitch og jeg skulle lave hans sandwich Øh Så ja øh, yeah. Men øh, det her det er simpelthen hans øh, Gigantiske sugarcane farm som øh, Som han har bygget Og øh, det må godt nok have taget lang tid Og det har krævet rigtig Mange ressourcer kan jeg se Og så må Redstone være her bagved Ja yeah. Damn sådan Det har han, øh, det har han gjort godt vil jeg sige Øhm men i hvert fald, vi skal sige farvel til Morgård, og det skal vi da også få gjort. Så øh, farvel, Morgård. Farvel til dig. Åh, oh, hvor er det trist. Jeg hopper lige i svømmepølen. Den næste person, det er simpelthen ingen andre end Magix Gaming. Og øh, ham skal vi da også sige farvel til. Selvfølgelig skal vi det. Øh, så skal vi lige tage et kig i hans base. Han har en masse rum her. Øh, som han ikke rigtig bruger til noget. Hmm. Oh, der er en overetage. Er der noget herinde? Det tror jeg heller ikke. Øh, men i hvert fald, vi skal sige farvel til Mac. Og ja, øh, yeah. han har jo været herinde på serveren i, øh, i lang tid nu faktisk. Øh, for mig virker han stadig ny. Og øh, jeg synes han var rigtig rigtig flink Det var rigtig rigtig fedt Øh Og inde på serveren også Ikke fordi det er dig der ryger ud, det lød det faktisk lidt som om da jeg sagde det på den måde Det er simpelthen mig der ryger ud Eller ikke ryger ud Det er mig der hopper ud Kan man sige Øh Ja yeah. Men i hvert fald vi skal sige farvel til Mac Og øh Ja, yeah. det er sørgeligt Den sidste stund inde på Blocks Farvel Mac Farvel med dig Vi er nu over hos Cookie og Emma Og øh, som sædvanligt så, så lægger jeg rigtig rigtig meget herover. Det her det er mit gamle sted Hvis øh, hvis der er nogen af jer der kan huske det øhm. Men ja de har fået bygget en masse ting kan jeg se øh, Cookie han har lavet det her Og det synes jeg er mega sejt Det er sådan et undervandshus Men på den sam Eller på samme måde På samme tid Er det ikke undervand Jeg synes det er ret fedt lavet Det må jeg om øh, Det er sådan en glaskubbel noget det er ret nice, vil jeg sige. Det kan jeg rigtig godt lide. Det kan jeg. Men ja, øhm, yeah, dem skal vi da selvfølgelig også have sagt farvel til. Så. Øh, hvordan kan vi sige farvel til dem? På en god måde. Vi kan vel bare. Ja, den bedste måde at sige farvel til folk på er vel bare. Farvel Cookie og Emma. Den næste vi skal sige farvel til, det er simpelthen. Jeg tror faktisk ikke det er et hus som jeg har set før i øh, min video, men øh, det her det er simpelthen ingen andre end Water Lemon. Og øh, han bor altså tæt på dit livs hus eller dit livs gamle hus og øh, ja, vi skal også lige tjekke det her hus ud. Andyho, aka Water Lemons hus. Yes. Men øh, det er en to-do list, den havde jeg også. Ej Jamen han har simpelthen sådan et lille hyggeligt hus her øh, som, øh, som jeg faktisk synes er en rimelig fed idé Det her med hvordan taget det ser ud Det kan jeg meget godt lide øh, Men det er sådan et lille fint hyggeligt hus øh, Som vi så skal sige farvel til Så farvel Til Waterlemon Nu er vi simpelthen over i Xiaomi's base Og øh, det er godt nok Besværligt jeg skulle op til herover, Fordi jeg må ikke kigge over mod Nikos kør Så ryger jeg meget meget lavt ned i FPS øh, Og jeg har ingen idé om hvorfor Jeg overvejer lidt at, lidt og bare reset hele min computer øh, Godt nok lægge alle de vigtige filer og sådan noget over på et USB stick eller sådan noget øh, Og så ellers bare reset den hele og så starte helt forfra Fordi jeg ved virkelig ikke hvad det er der gør Men da jeg fik min computer så havde den i hvert fald ikke sådan et stort problem med lag øhm, men i hvert fald det her er det Xiaomi's kan vi lige prøve at vende os om? Are you ready? Bum Ja det, det er ret sindssygt det her Og når vi vender os om 70 fps Så øh Ja Vi må bare ikke kigge over mod, øh, mod Nikos kør Mens vi går rundt og kigger i hans base her øh, men han, han har testfilm her Og øh, han har farm her Og jeg ved også han har en stige op et eller andet sted Det her og skal vi lige hurtigt prøve at vende os om, så I kan se det her. Ja, han har øh, det her fine rum her. Og vi drejer om igen. Vi bliver godt nok nødt til at dreje ud nu, fordi at der er nemlig den her altan her, som I kan se. Som går ud over Nikos base. Og øh, ja, der kan I se. Og mod Nikos kør. Wow, nu lægger det ikke. What? Jo, det lægger lidt, men... Og oh, i munden skulle man have i baggrunden. Sorry about that. Men. Øh, det forstår jeg ikke, hvorfor det ikke lægger. Jeg kører smooth lige nu. Skal der. Wow. Okay, der gik den ned. Nej, okay. Wow, det er godt nok mærkeligt. Men i hvert fald, vi skal sige farvel til Shomi. og. Ja. Øh, yeah. Farvel til dig, Shomi. Wow, lækker. Det er nu blevet tid til at sige farvel til gode gamle Holger Og øh, det har godt nok også været, øh, været fedt at, øh, at kende dig Holger øh, Selvfølgelig så regner jeg ikke med at jeg sådan stopper med at skrive eller snakke helt med, med nogle af dem inden for blog Selvfølgelig så, så skal jeg stadig holde kontakt med jer øh, med De fleste af jer øh, regner jeg med øh, Så det er slet ikke fordi at vi ikke skal sådan ses eller hvad man kan sige, nok ikke ses, men øh, sådan kende hinanden mere. Øhm. Men i hvert fald det har været utrolig hyggeligt at, at spille sammen med dig, Holger også. Øh. Så ja, vi ses til dig. Sidste afsnit på blogs lige for en søndag gangen. Øh. Og vi er ved Neko base Vi skal sige farvel til gode gamle Neko og ja. Øh. Yeah. Nego du er nok den, som jeg kender bedst herinde på serveren. Og øh, jeg vil sige, at vi har haft nogle, nogle gode jokes, og vi har haft nogle gode tider. Øh, det har vi faktisk med alle, øh, alle medlemmerne. Men øh, Nego, du har virkelig... Ja, det var i hvert fald specielt for mig og øh, ja, at lære dig at kende os. Og det er selvfølgelig, som sagt, ligesom før, heller ikke fordi, at vi skal tage afsked. På den måde, det er bare... Hele det her community, som vi skal sige farvel til. Og øh, ja. Vi skal også sige farvel til dig, Nico Og. Øh, du skal da også nok have et rigtig fint. farvel. Det var nu alle medlemmerne på hele blogservern, som vi nu har sagt farvel til. Og øh, vi skal også til at sige farvel til jer fordi at øh, den her episode den er ved at være slut. Oh, oh, oh. Øh, og og øh, Og det er som sagt den sidste episode. Jeg håber at I, øh, I bliver helt vilde med den nye Kasjopajas-serie, som jeg kommer til at have på kanalen. Øh, men samtidig så er det selvfølgelig også lidt trist med at skulle sige farvel til blogs. Og det er jeg udmærket godt klar over. Øh, men ja, rigtig mange gange tak, fordi I har set med på øh, hele blogserien. serien og jeg håber, at I, uh, I vil se lige så meget med på Kasjopajas-serien. Um, fordi at jeg har. Ja, uh, yeah, jeg skulle ret glad for at være inde på Kasjopajer snart. Uh, så det, det skal nok blive rigtig godt. Um, det glæder jeg mig til at skulle optage til jer. Um, men jeg vil vente med at forklare mere om Kasjopajer til uh, til, uh, ja, til en video, hvor jeg rent faktisk er inde på Kasjopajer. Fordi lige nu, så handler det her jo om blogs. Og øh, vi skal jo, vi har jo sagt farvel til bloks. Øh, så vi skal jo ikke snakke om Kæp allerede. Øh, men ja. Tusind mange gange tak til alle inden for blogs. For at have været med til et godt community noget. Øh, det har i hvert fald været super hyggeligt at, at spille sammen med jer alle sammen. Og øh, ja. Et stort farvel til både seerne af den her video og ikke mindst til alle blogsmedlemmer. Hav det godt alle sammen. Hej hej.